Udlændingespørgsmålet blev et hovedtema ved valget i 2001. Vi skal løse nogle praktiske og reelle problemer, og dem vil vi selvfølgelig også tage fat på i den nye regeringsperiode. Der er behov for opstramninger på det her område. Mange har fået en udvisningsdom, men er ikke udsendt. Men meningen må være, at de skal vende tilbage til deres hjemland, så snart situationen tillader det. Der skal ske reelle opstramninger. Danmark fik en VK-regering med støtte fra Dansk Folkeparti. Løfter om en stram udlændingepolitik afgjorde valget. Der er ikke flere. Prøv lige at se, hvor sød du er. Tjek dig, det var det. Familien Noura blev nu en del af den restgruppe, der kom til at opholde sig på asylcentrene i årevis, fordi deres sager trak ud. For halvandet år siden beskrev vi netop den restgruppe i programmet Asylbørn. Børn, der havde ventet i årevis. Børn, hvis forældre var bukket under for presset og var blevet psykisk syge i ventetiden. Min mor, hun er meget syg. Hvad er hun? Jeg tror, min mor blev syg, fordi vi ventede så længe. Børn i asylcentre i Danmark er udsat for en umenneskelig og grusom behandling, som ødelægger deres udvikling, formentlig varigt. Programmet vagte politisk røre og skabte debat om, hvad vi kan byde børn, der bor i asylcentre i Danmark. Asylbørn svigtes i Danmark, det siger statsministerens kone, Anne Mette Rasmussen, i en ny bog. Den manglende aktivering af børnene er totalt vanvid, mener hun. Jeg synes, det er beskæmmende at se, at der er børn, der tilbringer 4, 5, 6, 7, 8 år i et asylcenter. Også langt ind i regeringspartierne var markante politikere på udlændingeområdet rystede. Det er skammeligt, siger Eivind Vesselbo, Venstres medlem af Folketingets udlændingeudvalg. Så der må vi have nogle løsninger, eventuelt med nogle midlertidige opholdstilladelser. Altså, at børnene har det ordentligt, at de ikke skal flytte fra asylcenter til asylcenter, at de ikke skal bo på et værelse ganske få kvadratmeter med en psykisk syg mor. Efter hårdt pres endte integrationsminister Rikke Vildshøj med at bevilge 37 millioner kroner til forbedring af forholdene. Men regeringen stod fast på, at børnene skulle sendes ud. Jamen, altså, når man har fået afslag på asyl, så har man sådan set selv pligt til at rejse hjem. Hvis de rådner op, så er det fordi, de selv vil det.